Goddag og hjertelig velkommen til min podcast. Jeg er Charlotte. I dag har vi besøg af 3 studerende fra pædagoguddannelsen i IKAST. De vil fortælle lidt om det projekt, de i længere tid har været i gang med og har været ude og lave. Vi har her Emma Dahl med mig, og jeg har Emma Irene og Nela. Og til at starte med vil Emma Dahl præsentere, hvad alt det her har gået ud på. Så Emma, hvad har det ligesom gået ud på? Hvad har været meningen med det her projekt? Tak fordi jeg måtte komme. Jamen, vi har været igennem et samskabelsesprojekt, hvor vi sammen med flere aktører havde besøg af nogle førskolebørn, hvor vi sammen med de børn gik igennem nogle lege, hvor vi havde fokus på bæredygtighed og genbrug. Okay, det lyder enormt spændende. Emma Rene, jeg kan forstå på det, at du vil fortælle noget om formålet med hele det her projekt, I har haft gang i, og hvad det er for nogle udfordringer, I ligesom har haft igennem hele projektets forløb. Vi havde i starten ikke helt forstået opgaven, så vi var begyndt at lave, hvad der lignede et firma, men så havde vi så vejledning, hvor vores vejleder sagde, at det føltes som om, at vi pitchede noget til ham i Løvens Hule. Men efter det kom vi så på rette vej. En af vores udfordringer har været mængden af børn, vi har haft i forhold til, hvor meget plads vi egentlig havde at gøre med. Vi havde planlagt, at vi skulle være mellem 8 og 10 børn, men endte så med at få 15 børn, for det var det, der passede for børnehaven. Det gjorde så, at i sidste øjeblik skulle vi lave en ekstra aktivitet, for ligesom at der var plads til, at alle børnene kunne få lov til at udfolde sig. Derudover ikke sådan rigtig fået forklaret ordentligt over for pædagogerne, at det var frit for børnene, om de kunne tænke sig at lave de her fantasidyr, eller om de havde lyst til at lave noget andet. Så pædagogerne tog ligesom over og skyndte på børnene, fordi at de havde en tidsplan, de skulle holde. Okay, det lyder utrolig udfordrende, må man da sige. Nela, hvis vi går over til dig lidt, så kan jeg forstå på det, at du vil fortælle os lidt om, hvad jeres vision for dette projekt har været, og hvad teamrollerne ligesom har været fordelt. Tusind tak for invitationen, Charlotte. Jeg vil egentlig gerne lige snakke det her med visionen, vi har været i gang med. Altså vores vision har været det her med, at vi vil gerne skabe en bredere interesse for genbrug hos børnene, fordi vi tror på, at børnene er fremtidens nøgle til en mere bæredygtig verden. Gennem indgangen af aktiviteter, undervisning og praktiske oplevelser ønsker vi ligesom at inspirere børnene til at se værdien i genbrug og bæredygtighed, og egentlig handlingerne i deres dagligdag. Vi håber, at denne interesse vil smitte af på deres forældre, for eksempel opfordre til samtaler om miljøbevidsthed i hjemmet. Så genbrug ikke blot bliver det her individuel indsats, men en fælles familieværdiindsats. På den måde kan vi sammen sikre, at bæredygtighed bliver en naturlig del af fremtidens generations livsstil, hvilken vil bidrage en grønnere og mere ansvarlig verden. Vi havde egentlig uddelt de her, punkter, egentlig det her med, at vi havde en iværksætter, altså det her med at skabe fremdrift og sætte projekterne i gang, som vi egentlig gjorde, og en idémand, altså det her med kreativ og innovativ, god til at komme med nye idéer og løsninger, som vi egentlig selv gjorde, fordi at, som Emma fortalte tidligere, så lavede vi noget sjusk, fordi vi misforstod lidt opgaven, men alligevel vi kom på nye idéer og nogle gode opfyldninger egentlig, hvad vi havde fundet på, og både pædagogerne og børnehaven var tilfredse, og de hyggede sig igen rigtig meget i vores aktiviteter. Hvad med jeres handleplan igennem den her proces? Hvordan er det forløbet igennem det hele? Altså vi var ude med klassen og se nogle forskellige organisationer i IKAST, og der fangede Dagligstuen og Homestart vores opmærksomhed. Så vi valgte at spørge dem, om de kunne tænke sig at lave et samskabelsesprojekt sammen med os. Så fandt vi ud af, at vi havde en fælles interesse for genbrug, og valgte derfor at arbejde med det.
Vi tænkte, at en førskolegruppe ville være god at arbejde med, fordi at de har både alderen til at forstå, hvad vi, altså det vi sagde, men også til at de stadigvæk kunne blive påvirket til ligesom at blive mere interesseret i miljøet og genbrug. Vi lavede først en læringsbane i Homestarts genbrug, hvor vi blandt andet sorterede affald og lavede puslespil, og så havde vi lavet en bog, som vi læste højt. Efter det havde vi så samlet nogle genbrugsmaterialer, og hvor vi tog med hen til dagligstuen og lavede fantasidyr ud af de genbrugsmaterialer. Hvad med jeres muligheder fremadrettet? Hvad har det skabt af muligheder? Vi har egentlig haft ret gode muligheder for at lave de her forskellige aktiviteter, da ligesom genbrugen havde forskellige lokaler til rådighed. Disse faciliteter har givet os fleksibilitet til at udføre en bred vifte af pædagogiske og kreative aktiviteter, som har engageret børnene på en praktisk og inspirerende måde. Projektet har ikke blot fokuseret på det tekniske aspekt af genbrug, men også at skabe en dybere forståelse egentlig for det her med bæredygtig udvikling. Gennem vores workshops og øvelser og samarbejde har vi kunnet videregive vores viden og værdier omkring miljøansvar og det her med ressourcebevarelse. På den måde har vi gjort børnene til at aktivt deltage i processen og skabt en fundament, der forhåbentlig vil påvirke deres valg og handlinger fremover. Det er vores håb, at denne viden vil blive båret videre til fremtidige generationer, hvilken vil bidrage til at opbygge en kultur af genbrug og bæredygtighed. Jeg kan se nede foran, der står den her prototype. Emma Dahl, jeg kan forstå på det, at det er noget, du gerne vil fortælle lidt om, og hvad samskabelse egentlig har af betydning. Vi forstår samskabelse som en samarbejdsproces, hvor flere forskellige aktører, såsom borgere, det offentlige, det private, virksomheder og civilsamfundsorganisationer, som arbejder sammen på tværs og prøver at udvikle og udføre nogle løsninger på de fælles udfordringer, som der kunne være, eller som måske vil skabe værdi for nogen. Og det er en proces, hvor alle parter de bidrager med deres viden og deres ressourcer og erfaringer, og så ud fra det begreb samskabelse, har vi valgt at lave et træ i midten, hvor rundt om træet er der nogle forskellige mennesker, hvor man kan se, at der er børn, og der er de voksne. Og de voksne skal så sammenligne, eller de skal jo så forestille sig at være de forskellige virksomheder, eller borgerne, og så børnene, at det er så dem, som vi har valgt at tage med ind i vores projekt. Og så for eksempel nogle af de voksne kunne være Homestart og dagligstuen, hvor den ene også er os, og så er børnene jo selvfølgelig de børn, vi har valgt at tage med. Emma Dahl, hvorfor og hvordan bør man som pædagog arbejde med bæredygtig udvikling? Som pædagog er det meget vigtigt at arbejde med bæredygtig udvikling, fordi man har en unik mulighed for at forme barns værdier og holdninger og handlinger i en meget tidlig alder. Og når man så får bæredygtighed integreret i undervisningen, kan man skabe bevidsthed om miljøet, om de samfundsproblemer, som nu kan være. Men det giver også barnet nogle værktøjer til at tage ansvar og handle på en måde, som støtter en mere bæredygtig fremtid for dem. Emma Irene, hvad gjorde dagligstuen og Homestart ud af at fortælle om bæredygtig udvikling og demokratisk dannelse for børnene? Ja, altså ved Homestart blev der fortalt om, hvad genbrug er, og vi lavede nogle lege, så børnene fik en forståelse af, hvad genbrug handlede om, og hvad man ligesom kunne gøre for at fremme genbrug. Og hos dagligstuen holdt hende, der stod for køkkenet, eller hende, hun lavede et kort oplæg om, hvad de gjorde for at få mest muligt ud af de råvarer, de havde, eller de fik, og hvad de gjorde for at stoppe madspild. Og om i dagligstuen gav vi så børnene ret meget medbestemmelse, og ligesom gav dem valget om,
hvad de havde lyst til at lave, og hvordan de gjorde det. Og, ja. Og det var så det sidste, vi hørte for de 3 piger, Emma Dahl, Emma Irene og Nelas samskabelsesprojekt. Vi håber, at I vil lytte med igen i næste uge. Tak for i dag.